I Danmark har vi et demokratisk samfund. Det vil sige, at flertallet bestemmer. I november 2011 fik Danmark sin første kvindelige statsminister, Helle Thorning-Schmidt. Danmarks love vedtages i Folketinget, som har i alt 179 mandater, hvoraf 2 er fra Grønland og 2 er fra Færøerne. De er fordelt på 8 partier. Folketingets vigtigste opgave er at vedtage love. Ideen til en lov kan komme udefra, f.eks. fra interesseorganisationer, gennem medier eller fra almindelige borgere, og herefter bliver taget op af et folketingsmedlem. Men ofte stammer ideen fra politikerne selv. Før en lov kan vedtages, skal den behandles 3 gange i Folketinget og skrives under af dronningen. Folketinget kan kun vedtage en lov, hvis folketingsmedlemmerne har drøftet lovforslaget på 3 måder i Folketingssalen. Det står i grundloven. Disse debatter om lovforslag kaldes behandlinger. En politiker fra hver parti, ordføreren, går på skift op på talerstolen og siger, hvad partiet mener om lovforslaget. Efter hver ordførertale har andre folketingsmedlemmer mulighed for at stille spørgsmål til den ordfører, der lige har været på talerstolen. Og så starter debatten. Første behandling. Et lovforslag skal behandles 3 gange i Folketingssalen, før det kan vedtages. Ved Folketingets første behandling af et lovforslag bliver de store linjer i forslaget drøftet. Efter første behandling af et lovforslag i Folketingssalen sendes forslaget videre til det udvalg, der arbejder med det område, som lovforslaget handler om. Ved andenbehandlingen drøftes lovforslagene både generelt og i dets enkelte dele. Hvis en minister eller et folketingsmedlem har et forslag om noget, der skal ændres, altså et ændringsforslag, afsluttes andenbehandling med, at Folketinget stemmer om ændringsforslagene. Et lovforslag går efter andenbehandling sædvanligvis direkte til tredje behandling, men Folketinget kan også beslutte, at udvalget skal arbejde videre med lovforslaget, hvis de ikke mener, at forslaget er klar til tredje behandling. Tredje behandling. Hvis et folketingsmedlem eller en minister har stillet nye ændringsforslag siden anden behandling af forslaget, kommer de nye ændringsforslag til debat og afstemning under tredje behandling. Herefter debatterer Folketinget lovforslaget i sin helhed, og til slut stemmer Folketinget om den endelige vedtagelse af lovforslaget. Kun ved flertallet i Folketinget kan et lovforslag vedtages. Det sidste, der sker, før vedtaget lov træder i kraft, er, at den skrives under af dronningen. Kun ved flertallet i Folketinget kan et lovforslag vedtages. Det sidste, der sker, før en vedtaget lov træder i kraft, er, at den skrives under af dronningen. Når det er gjort, bliver loven trykt i lovtiderne, og så gælder den. Nu skal befolkningen rette sig efter den.